LineDJ.dk. Det er super godt. Vi har været utroligt tilfredse. Utroligt investeringer. Bare stadig glad. Vi har bare danset i så mange timer, som vi har gjort i år. Så vi er meget tilfredse og meget glade. Det skal I prøve. I hvert fald til konfirmationer, der er det rigtig godt. Jeg tænker også, måske et lille bryllup. Guldbryllup bliver måske lille bryllup. Lille bryllup. Kårebryllup. Hvad som helst. Uanset hvad, det er bare skidegodt. 20 år, 30 år, 40 år, 50 år. Det er lige meget. I må for vores udkomme 30 år. Alder har ingen alder. Ja. Nej, vi er meget tilfredse. Det skal I gøre.